af Kim Nybom og Mona Aaberg. Det er ikke al energien, der er blevet brugt på at læse op til de skriftlige prøver for en gruppe elever på Struer Statsgymnasium. I alt fald har de haft overskud til at udfolde deres kreativitet, mens de skulle læse op. Her har de med gammeldags snyd gemt noter med formler i en hygiejnepose på et af toiletterne. Jeg var ikke i tvivl om, at det var snydede papirer. Det var simpelthen hele hæfter, fortæller Helle Pramanik, der var eksamensvag. Det var hende og en kollega, som opdagede snyden, fordi eleverne var usædvanligt længe på toilettet. Læs også, gymnasieelever taget i snyd til eksamen, nyt computerprogram holder øje på toilettet, opdagede Helle Pramanik, at hygiejneposen ikke var på sit stativ, men i stedet fandt hun posen i kurven med brugte papirhåndklæder. I den lå der papirstykker, hvor der var skrevet forskellige formler. Jeg tror, at opfindsomheden omkring snyd er lige så stor, som den altid har været. De har skrevet på arme og ben og fundet på små tricks med at få gemt papirskugler. Helle Pramanik er ikke i tvivl om, at det var organiseret. For fremtiden vil vi nok gå helt ind på toilettet og tjekke med jævne mellemrum, for det, vi har gjort indtil nu, er, at vi følger dem ud, så de ikke kan komme til snakke med nogen. Men vi havde ikke troet, at de snød ved at have papir derude, fortæller Helle Pramanik. Det er ikke første gang, Helle Pramanik er vidne til snyd under prøver. Alligevel kommer det bag på hende, at det sker. Jeg er nok for naiv, men jeg troede faktisk ikke, at eleverne snød, siger Helle Pramanik. Rektor, vi tager det meget alvorligt. Helle Pramanik og hendes kollega kontaktede straks en ansvarlig lærer, da de blev opmærksomme på snyden. Men hvem der står bag er ikke blevet opklaret. Det irriterer os, siger Mads Brinkmann Pedersen, der er rektor på Struer Statsgymnasium. Det var ikke 3.g elever, der var oppe til en afsluttende eksamen. Men Mads Brinkmann Pedersen har givet samtlige elever en alvorlig opsang, og peger på, at den type snyd altid har fundet sted og er svær at komme med fuldstændig til livs. Jeg tror, at opfindsomheden omkring snyd er lige så stor, som den altid har været. De har skrevet på arme og ben og fundet på små tricks med at få gemt papirskugler, siger Mads Brinkmann Pedersen. Læs også, slut med snyd til eksamen, flere gymnasier vil overvåge elevernes computer. Han mener, det er en helt kalkuleret risiko eleverne løber, når de laver den slags snyd. Alligevel tror han ikke, at de har gjort sig helt klart, hvad de egentlig kan bruge en formel på et toilet til. Jeg tror, de regner med, at man kan nå mere, end man i virkeligheden kan. Det hjælper ikke blot at se et kort glimt af en formel på toilettet, for man skal kunne huske den og også finde ud af at bruge den. Ellers får man intet ud af det, siger Mads Brinkmann Pedersen. Læs også, gymnasium har overvåget elever i et år uden en eneste sag om snyd, selvom han ser på snyden med største alvor, så vurderer han, at digital snyd er langt værre. Det, at man kan sætte en anden til at skrive sin opgave og få en anden til at aflevere den, fordi vi har fået internettet. Det synes jeg er langt værre, og det er vi voldsomt opmærksomme på, siger Mads Brinkmann Pedersen. Hvis det skulle lykkes at finde frem til, hvem der har snydt, er straffen også klar. En stramning af reglerne for eksamenssnyd betyder, at man kan give eleverne dumpekarakteren -3. Det kan ødelægge ens ønskestudie at få et -3 i stedet frem for en 10'er.
så det tror jeg vil afholde nogen fra det, og jeg vil gerne sende det signal, at vi i Struer ikke viger fra at bruge den, siger Mads Brinkmann Pedersen. Rettelse. Tidligere fremgik det af artiklen, at der var tale om en eksamen. Der var tale om en årsprøve.